Skal vi finde den her? Indio... Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Indui... Der var den! Jeg siger jo. Jeg synes, det er en gyserfilm. En trailer fra en gyserfilm. Og hvad er det Onboard, skal vi se. Og hvad skriver, hvor det kan jeg, skal du se. Det er fuld grafik, mand. Og skal der se film. Vi skal have spookheller. Og det er meningen, at vi skal blive bange. Hør du noget, man kan se? Nå, ham der lavede Saw har også lavet den der film der. Ja, og så er det bare rent special effects. Så den nederen. Nu er han ved at dø, så synd på dig. Ja. Er du bange? Du vil se ikke røre min hyppigst. Men... Hvor er han der? Nice. I don't think bad wiring is the problem here. Hvornår sker det? Og den film vil jeg rigtig gerne have. Jeg så om det, mand. Så jeg hører til det fjernsyn, det får jeg med. Kan jeg ikke finde det? Jeg tror, det var hyggeligt. Kan jeg ikke finde noget sjovere end det der? Nå, og hvis I synes, at det var hyggeligt, jeg er godt nok nogle tabere. Det var mega nederen. Folk... What the fuck? Er vi den smiley trailer? Ja. Sådan. Det er bare sjovt. Nå, så er det svært. Og I skal vide, at det er en video her, hvor I bare ser Samuel Gyldfilm. Og hvad? I er bange for en smiley. Ja. Det er hurra! What if he comes for the people who call us? Have you thought about that? Hej. Er det sjovt, det der? Hej. Hvad er der uhyggelige enden der? Er der overhovedet nogen uhyggelige videoer? Ja. Så bliver du... Ej, smiley, mand! Altså, Unborn, skal vi nu se. Hvad er din lille lort? Hold kæft. Hold kæft, Rita. Ej, det er tydeligt. Det er her tydeligt. Det er tydeligt. Skal jeg have noget chokolade? Nej, men ikke give en chokolade. Hvad som is? Og prøv at se på Ghost. Nå, okay, nu får jeg se den anden quizfilm. Det er ikke den tredje. Jo, den tredje. Jeg har faktisk simpelthen... Jeg har kæft, mand. Jeg har faktisk set dem alle sammen. Hun er ikke dum. Larmende dyr. Nå, jeg har... Nå, og den var bare på pause. Ja. Ej, Men lad os se den. det er for Apple. Håber den- Hjerne. Jeg håber, den er sjov, den er film. Apple. Mikkel. Hvad kan du? Okay, hang on. Some people are doorways. What are you doing, Maddie? He wants to be born now. Okay, something wrong with your eye. What are you talking about? Jeg tror, det der det er lidt for fræk video, det der. Occasionally when you're dealing with Det er en sjov video. I'm an only child. Altså, de der bryster, ikke?
Hey, alright? Hvorfor kan jeg ikke også det? Twin dead. Forsvind i mængden. Your mother never told you. Hvis nogen af jer der udsat den her video her, hvis I bliver bestrækket det der, det er ikke godt nok en fagpris, det er sgu ikke helt. Into our world. Bang! Hælde med hovedet, Mikkel! Hun sagde hælde med hovedet! Det tøver mig. Do you think it's possible to be haunted by someone? Jeg så den der! Nu bliver jeg rigtig, rigtig bange, fordi der står en dreng med mig. It's not safe to be Nu kommer ham den sjove. Ja, se! Det bliver sjovt, mand! Attempted exorcism of Casey Feldman. You sure you want to go through this? Just want this to be over. Ja, men skubbet. Nu kommer ham den sjove mand igen. Vent lige. Get dem! Det er så sjovt. Smask! Farvel. Someone help me! Vi skal hjælpe hende, fordi hun kan se en dreng. Nu sker der noget, det ved jeg godt. Bah! Okay. Den film gider jeg altså ikke bruge penge på. Men Det lad er crazy. Officielt. Nu er det crazy. os må være så fint. Men lige. Hvor er det sådan gået? 7 minutter. Bams gytte. Nice. Der er ikke noget gys over det, det er noget kedeligt. Ej. Skriv det her. Vi gør. Nå, Hvad er der huggy ved det? og det er en sjov video. Ghostbusters. Har du set Ghostcar? Det har jeg set. Det er sjovt, ikke? Ja. Den så jeg tråd med en anden dreng, der viste mig den. Og så var Okay, hvis der er nogen derude, der ikke kan lide Justin Bieber, ikke? Skal jeg se en sjov video. Nej! Mikkel, nej, Mikkel, ikke det nu. Der laver han! Mikkel, jeg kan huske en video, som du ser på det der Scary Maze Game. Ej, hvad med? Nej, Den, hvor Scary han, Maze Game. Og så kommer JP frem lige med det hele. Så siger jeg bare, Maze. Og det er altså den sidste, I får se i videoen her. Scary Maze Game. Hvorfor, hvor lang tid var det? Det er ham her. Men, Ej, vi skal se ham! ja, men vi skal have fundet ham med JP. Han er mega sjov. Slik! Ja. Okay. Og hvis I ved, at ham er profil, han hedder Stupid Dog også. Han er nice. Hej sammen og velkommen til en ny Skram Frederik, episode 4. Jeg har fået en masse forslag om jeg kan spille The Maze, Oh my god. Maze Game, og det er jer, der bestemmer, så det gør jeg selvfølgelig. Lad os gå i gang, Frederik, og nyde ham. Og nyde ham blive skræmt. Jeg går ud og skriver, Frederik, så vi har fået Frederiks skrivebord imens, så nu håber vi bare, at han får et chok. Ja, fordi vi får ikke chok af det. Er mega dårlig. Du må spise videoen. Æder lige. Så drikker jeg bare cool. Oh. Det ser du så tynd på sådan. Ej, fordi en kan godt trække alle mulige andre. Så ja. I skal herhen. Hvorfor? For jeg har nemlig set den der 1000 gange før. Fordi nu var så skæg, at han... Han bliver aldrig rigtig skræmt. Jo, han blev skræmt sidst. Det er første gang, vi spiller det her, så jeg ved ikke, hvornår det kommer. Men jeg ved også, hvor det kommer. Der røg hans mærke.
tøse dreng. Send endelig forslag til flere skræmmende spil. Skræmmende. Nå, men jeg tror, at vi må stoppe nu. Hej hej.